Hvad hedder den? Rikke. Rikke. Ja. Det var hurtigt væk, hva'? Det var hurtigt væk. Vi står her i dag, fordi vi simpelthen tager hul på vores projekt, der hedder Trygfonden Besøgshunde, som i al sin enkelhed går ud på, at man kommer forbi med sin dejlige hund og besøger ældre og demente, der bor på plejecenter. Jeg har to nu. Jeg har to nu, ja. Jeg synes, at det lød rigtig spændende, og så er jeg gået på pension nu, så synes jeg, så har vi tid til at kan gå og sådan hygge os lidt med det her. Hun er også ved at være en ældre dame efterhånden, jo. Så kan vi prøve sådan at tage dem lidt så småt ned. Altså, hvis vi kan gøre en forskel, så synes jeg, så vil vi gerne det. Den er ved at få grå hår. Ja, hun er også gammel. Altså, det er jo sådan, at når man sidder og er ældre og dement, eller ældre eller dement, så har man måske ikke nødvendigvis så stort et indhold i sit liv, og man kommer ikke så meget ud. Cirklerne er blevet lidt mindre. Og nogle gange så er det også sådan, at man sidder og savner nogle ting, som man havde tidligere i sit liv. Måske en hund. Bare det, at der kommer en, man kan give noget af den måske lidt overskydende kærlighed, man sidder med, eller bare et behov for at nusse lidt og røre ved en eller anden, det kan faktisk gøre, at man får det meget bedre, og at man måske falder lidt mere til ro og hviler lidt bedre i sig selv. Jamen, jeg forventer, at vi får meget ud af det begge to. Altså, hun får noget ud af det, kommer ud og snakker med andre og bliver klappet lidt, og jeg tror da også, de ældre synes, det er hyggeligt at have sådan en, de kan sidde og snakke lidt med. Det håber jeg da. Ja, vi har ikke mere. Nej. Altså det, jeg har oplevet, det er, at de jo bare næsten ikke kunne få hunden nok. Jeg synes, at der var en, der gerne havde regnet med, at der kom en helt kold, eller hvad hedder det, kuld af hunde her. Men altså, de er jo meget begejstrede. Man kan se glæden. Også i dem, der ikke direkte havde hundekontakt, der kunne man se, at de smilede og fulgte hundene med øjnene, og dem, der kunne gå, var også opsøgende efter dem. Ikke? Så jeg synes, det har været fantastisk. Det er også en god hund. Ja. Alle hunde er jo dejlige. Ja, det er det. Ja. Vores håb med projektet, det er, at vi kan få lavet en landsdækkende ordning, sådan at ældre og demente, der bor rundt omkring på landets plejecentre, de kan opleve den store glæde, det er at være sammen med en hund, eller måske en kat eller et andet dyr, men sådan at vi i hvert fald kan få bragt nogle af de her dejlige dyr ind til beboerne, der måske sidder og savner et dyr, de har haft tidligere.